Vi kan over på den anden side af kanalen. Vi kommer først her to, så hvis de finder deres egen tidspunkt. Det er også bare rigtig godt. Hvad er det, I protesterer for her i dag? Vi protesterer imod den cykelrute, som kommunen har planlagt tværs igennem Christiania. Ja. Fordi at vi mener, at den kommer ikke cyklisterne til gode, den kommer ikke christianitterne til gode. Og det gør den ikke, fordi der er simpelthen ikke plads nok. Og det ved kommunen sådan set godt. Der er visse steder, er der lidt over 3 meter. Og på de 3 meter, der skal man have 2 cykelruter igennem, der kører i hver sin retning. Plus, at man jo ved, at har 100.000 turister herude, plus den daglige trafik, plus løse børn, løse hunde, rideskolen, cykelvognen, barnevognen, kørestol og sådan noget. Jeg kan enhver jo se, at 305 er altså ikke nok plads. Så vi ved, at det bliver ragnarok, og det bliver kaos. Og det er det, vi prøver på at gøre opmærksom på. Jeg tror godt, at kommunen ved det, men de er åbenbart meget, meget indstillet på, at det skal være. Vi prøver på at gøre opmærksom på det. Ja. Men har I noget imod cykelstier og cykler på Christiania? Ikke spor. Altså, der er masser af mennesker. Vi cykler jo alle sammen selv herinde. Der er jo ikke nogen bilkørsel. Og der er masser af mennesker, hundredvis af mennesker, der cykler igennem Christiania hver dag. Fordi der er åbent til alle sider, uanset hvad man måtte tro, så kan man komme ind her. Men det er jo folk, der cykler meget, meget stille og roligt, og som kender forholdene her, og som når de skal over broen for eksempel, som også er meget smal, så står de af cyklen, hvis der er for mange mennesker på broen, ikke? Vi frygter alle sammen, hvad der kommer til at ske, for vi ved, at det bliver kaos, og det bliver konfrontationer imellem cyklister og fodgængere. Det tror jeg også, at vi er meget for, at det skal være nemt at være cyklist, ikke? Ja. Men det her er ikke en god ordning for cyklisterne heller, fordi hold da op. Det var jo ikke noget, som blev dannet